det er min første video på YouTube, og jeg vil sådan fortælle om mig selv og vise min kæphest og min bil. Okay, der med at vise min kæphest. Det her, det er min første kæphest. Hun hedder Line, og hende kan jeg virkelig godt lide. Hun har også en bror, men det er min privathest. Og så har jeg Golden, eller hun hedder Golden, hvor vi køber, men jeg kalder hende for Golden. Det er hende der, hun er plet. Og så har jeg også ham her. Så jeg skal godt til lide, og han har også en bror, men han står nede, og han hedder Felix, og det er godt jo. Så han hedder Felix er på nu. Og så har jeg Coco her. Hun har sin søster her, det er prinsesse. Og så har jeg Lulu. Det er et rensdyr, det er godt, men altså, jeg bruger en til klippes. Og så herovre, der har jeg Louis. Han er min privathest. Og Figo. De to er min privathest. Og så har jeg også min pony. Det her det er en af mine ponyer. Og så har jeg Stjerne. Og det her er en lille pony. Og så her har jeg Stjerne. Det her er Stjerne. Og Amy står der. Og så nu vil jeg vise mit hamster. Mit hamster lukker lige døren. Jeg har også en kat. Og hun kan godt lide at spise ham. Ligner han en mus. Fordi han er grå. Og så synes han måske bare ligner en mus. Hvor han bliver meget så, fordi gemmer han alt. Det her, det er mit hamster. Og jeg kan lige de her rør, vi har til ham. De er bare toiletrør, fordi sådan. Vi har også andre rør. Jeg har 2 rør mere. Men det her, det er bedst. Fordi det ene vi har, det er sådan træet med huller i her, så der kan kravle ud. Og det andet, vi har sådan plastik i, så det er ikke så godt. Der gemmer han sig bare her. Gemmer han sig ikke. Helt kom ud af, hvis han vil ud. Hallo. Og han hedder Jack. Vi kan se, at han er grå. Så han vil på maven. Så. Det er mit hamster. Og han er et halvt år gammel. Så ja. Men det her rør har han ikke lavet i buren. Fordi at han kan bruge det i stykker. Fordi det er bare pap. Så det synes, når jeg har ham åbnet, så kan jeg lege lidt i det. Så ja. Skal du ikke? Og hvis I kender min veninde, Vanilla, hun har også en YouTube-kanal. Kink videoer kan jeg godt lide. Altså, hun laver en shorts, men jeg laver videoer. Så kan jeg lukke ham ind her i det her. Og så kan han gå ned. Skal han se? Kan vi ikke se? Og så har jeg en lille. Og som jeg også digger. Så. Ja. Altså, jeg kan godt lide at fodbold. Jeg går til fodbold. Og jeg kan også godt lide at lege med dukker, faktisk. Det er sådan en sag. Jeg er så stor fan. Jeg har kun Jasmine Pipsfigur. Så har jeg en masse Jellycats, så jeg har haft eksploderende, og så har jeg så har jeg også mange flere. Og jeg vil med dem til at vise, fordi det tager lidt for lang tid, så mange har. Og så
Jeg har en masse halskæder. Der er en smykkeskrin til. Og en nattelampe. Jeg har blandt andet pæle. Jeg har sådan den der kasse af en bamse. Den grønne og den der grønne der. Jeg har sådan jeg skulle lige lukke på mit hamster. Det var mit værelse. Så det var alt for den her video. Farvel.